Jeg hedder Jimmy Jadeli. Jeg er 14 år gammel og har trænet karate i cirka 6 år. Jeg træner på Satser. Du blev her i november blev du optaget på det danske landshold i Kumite gennem Dansk Karateforbund. Og så blev du lige Danmarksmester også her i lørdags. Og tillykke med det også. Tusind tak. Og med din træner, din Kumite-træner. Hvem er det? Det er Michael Andersen, eller heroppe er han sensei. Jimmy er god at undervise, han lytter rigtig meget efter til, hvad man siger, og er god til at udføre de ting, man beder om. Hvad er hans styrker som en kæmper? Helt klart hans smidighed og hans ulidelige træningsindsats. Hvor mange gange træner han om ugen? 5 gange om ugen. Og tit træner du ham? Underviser du ham sådan? 3 til 4 gange om ugen. Ja. Og hvad er målet her til nordiske mesterskaber? Det er at vinde. Og hvad er din ambition der? Det er selvfølgelig at vinde. Kender du nogle af dine modstandere? Ja, jeg kender vel 2-3 stykker af dem, men det tænker jeg ikke så meget over. Hvad er dine favoritteknikker? Det er vel typisk spark. Hvad er målet her til nordiske mesterskaber? Det er at vinde. Han skal vinde stort. Der er ikke nogen, der kan slå Jimmy i Norden. Jeg træner nærmest hver dag. Jeg starter jo med helt basic kihånd og kata, og så var Kumite, det var sådan lidt ekstra ting, der var en gang imellem. Træner du stadigvæk noget af det traditionelle? Ja, selvfølgelig, men jeg træner nok selvfølgelig mest Kumite, men jeg vil altid bevare det traditionelle som kihånd og kata-delen. Okay, tak for interviewet, Jimmy, og held og lykke på lørdag til nordisk mesterskab. Ja, tak.